Ja, jeg har lavet et lille forsøg med nogle snegle, og det er noget med respiration. Og først så skal vi lige vide lidt om, hvad respiration er. Respiration, det er, når sukker og ilt, det bliver ført ud til cellerne. Og ude i cellerne, der er der noget, der hedder mitokondrier, og det er dem, der laver simpelthen energi til kroppen. Og det gør de ved, at de får sukker fra mad og ilt fra luft. Og det, laver de så om til CO2, koldioxid, vand og energi. Sneglene, de laver også respiration, og når de gør det, så udskiller de også CO2. Og hvis man så kommer sneglene ned i noget saltvand, så de kan overleve, sammen med noget CO2-indikator, så vil de så lave respiration, udskille CO2, og så vil CO2-indikatoren så skifte farve. Men nu går vi så i gang med forsøget, og først så startede jeg med at sigte saltvandet her. Så kom vi CO2-indikator i, som man så kan se her. Og vi blandede det. Så vandet, ja, det så blev blandet, så det fordelte sig over det hele. Ja, og så skulle vi så teste, om indikatoren virkede. Og det gjorde vi ved at puste CO2 ned i, og så se, om det skiftede farve, og det gjorde det. Og så kom vi sneglene ned i det ene glas, og det andet som testglas. Og så håbede vi på, at de ville lave respiration. Og når de laver respiration, så danner de CO2 og energi og vand. Og så håbede vi på, at vandet kunne blive gult. Men desværre var vores låg utætte, og derfor så kom der så luft ned til vandet, og så blev det så gult.